De kalder sig erfarne gamere, men det hjælper ikke meget, når de møder et lem fra spillenes barndom. Så gælder det om ikke at blive 16-bit. Ja, det er passende for et spil med børn i. Hvad? Jeg skulle bare lige til at lave en joke. Men det skal du ikke. Nej, nej. Det er så sejt, det der, synes jeg. Ja, ja, jamen, og okay. Okay, du starter. Jeg starter med det samme. Det er X, ja. Du... fordi den der, det er lige hisse nok, ikke? Og jeg siger, den dræbte engang robotterne. Okay. Det var fordi, det ikke var aktiveret endnu. Thank you, MJ. Hans TV stopper lur. Hvad sker der? Jamen, jeg havde set den. Det er jo det fede ved det her perspektiv, ja, der er, man... Så man bliver ikke overrasket over at se nogen lige pludselig. Og nu er der nye fjender igen. Prøv, det er altså ret sejt. De står og kaster med granater. Gasgranater, altså, ja. Nok. Det er ikke... Men der... Hvor mange fjender vi med indtil videre? Altså, hvad? 10-15 stykker? Hold, nu kommer der også... den har vi set en af før, okay, den har jeg ikke lige bemærket. Men helvede, jeg ved ikke, jeg tror, det er en støvsuger, der er gået om op. Gammel nilfisk. Nu kommer der nye fjender igen. Okay, han ser pishamrende farlig ud om der. Jeg siger bare, det board, der har siddet i den, det har haft en hukommelse på i hvert fald 10 megabyte. Eller sådan noget. 10 megabyte? Med alle de fjender, den har... Jeg panikker, og jeg... Og tre fjender? Ja. Altså. Men jeg vil også rigtig gerne have støvsugeren til at danse. Det vil jeg gerne lige se. Nå ja. Nej, og den der. Ej, se, den der kunne du måske også have danset. Øj, der var lillepigebarnet lige ved at blive ramt af sådan en hacksaw der. Den der måde, han dør på. Ja, det synes, det er lidt forstyrrende. Den er lidt grum. Okay. Så er der graveyard for alle pengene. Så går han ind i den her sådan... Den var det, er det zombierne? Var det zombier? Det er zombierne. Ja, til tror, de laver... Okay, nu begynder det faktisk at give mening, at han er på en kirkegård. Jeg afskrev det fuldstændig. Tror du, det er alle hans musikvideoer, man kommer igennem på en gang? Okay, nu smider den. Nu ser vi lige, hvordan de danser. Okay, altså de dansede... Det var mærkeligt, at de gjorde sådan her. Hvorfor gør de ikke sådan her? Ja, det var hans move. Ja, yeah, I know. Det var det, var det trademarket. Ja, det er fint nok, at I får dem til at danse, men de må ikke lave den her, okay? Ikke den der. De må gerne lave den anden. Og så har de udviklet sig. Det er bullshit, Michael. Det er din catchphrase. Ja. Det er den dans for dig. Hold kæft, hvor er det også en fed musikvideo. Thriller. Ja, den er mega sej. Men det er jo også John Landis, der har lavet den, og han er jo en mild form for gud inden for... En mild form? Han kan jo ikke gå på vandet, eller der jo vin om til... Vand? Til Dr. Pepper, eller noget sådan. Men han kan edderømme lave nogle fede ting. Nu vil jeg være tid til at smide ind, ikke? Au! Kom så. Au! Nej, jeg holder den. I got this. Jeg ved ikke, hvorfor han snakker som Arnold. Det gør han bare. Jeg vil gerne se en gule deroppe danse, det kan jeg. Så gør det. Det er som om, de tager sig til hovedet. Det er som om, de ikke kan tage mere Michael Jackson-musik. Sådan. Måske de dø, eller sådan. Og Bubbles er der også. Nej, Bubbles der? Men han løb sikkert væk. Ja. Så fik fyret nabelkæt til. Så nu er der ingen bobbel til dig. Keep out, no trespass. Trash? Okay. Keep out, no trespass. Så var der ikke mere. Der var ikke mere rart. Nej, der var ikke. Hvad nu det der? Det klipper vi lige ud, det her. Men nu siger noget. Det der, det er... Det er 100%... Nej, det klipper vi lige ud. Men det der, det er 100%... Hvorfor er det den, hvorfor skal maskinerne sådan pulsere og spøgelser ud på den måde? Jamen det ved jeg ikke. Det er måske fordi, de har brug for lidt hjælp til at komme ud af røret der, ikke? Nå, kom ud af røret, ja. Du må tage at klippe det hele ud, det kan ikke have det her med. Jeg synes lige, vi skal vedtage, at vi ikke snakker om de her rør, som spøgelser ud. Og hvis der er nogen, der skriver noget nede i kommentarerne om... Har I set den bane? Nej, vi har ikke set noget. Ikke set den bane. Vi har set nogle spøgelser, og vi har bekæmpet dem, og der var ikke andet at sige om det. Hvorfor skifte det? Du skal altså huske at smadre den der står og spytter dem ud, jo. Ellers så bliver der bare ved med at komme spøgelser. Så man skal finish it off? Ja, ja. Så det, du siger, det er, at jeg skal gå ned og så spamme knappen hernede, for ligesom at få den til at stoppe med at... Du skal ned og sige, au, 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 au! Når du mener sådan her? Ja. Okay. Nej, Nå, så kunne den ikke tage mere. Og så skrev Mr. Big. Mr. Big på den her maskine. Prøv at høre. Stop. Ja. Selv.
Okay, Evil Fortress. Evil Fortress. Ej, og nye fjender igen? Jeg synes, det er imponerende. Jeg kan prøve... Nu kommer jeg til at gøre det igen. Ja, men det er svært. Altså, der er rigtig mange knapper, man skal styre på. Der er en knap til at slå, og der er en knap til det der special. Til at dø. Og til at dø. Ej, den her bane har vi faktisk set en gang før. Det kan godt være, at de har reskinnet den, men eller... Kolorerede den lidt andet. Jo, fuldstændig. Det er faktisk fuldstændig samme bane, bare reskinnet. Og så har de sat nogle andre fjender af. Er det ikke den modsatte vej end før? Jo, det kan være. Den vej, nu går vi den vej. Det kan også være, at han bare fandt ud af, at jeg er gået forkert. Jeg skal tilbage igen. På vej hjem. Klassisk elevatorbane, ikke? Ja. Den har man set før. Den har man set før, og jeg tror faktisk, første gang, jeg spillede en elevatorbane, det var i Turtlespillet. Ja. Åh, Turtlespillet har en fed elevatorbane. Men det var, fordi Turtlespillet var... Det var ikke et af de første spil, jeg spillede, men... Kom her, Bubbles. Sådan. Ja, tak. Kan du... Prøv lige at se her. Hvad var det? Hvis jeg holder knappen ind. Nej. Så bliver han Jesus, og så... Dorn bare... og Moonwalker samtidig. Jeg følte virkelig, at jeg havde den. Oh yeah. Okay, prøv at se her. Han bliver sådan Jesus-agtig. Jamen, jeg tror, han moonwalker samtidig med. Så det er ikke sådan noget? Ja, han står i hvert fald. Jo. Jeg kan ikke moonwalk. Især ikke, når du sidder ned i en... Jeg prøver. Hvordan ser det ud? Jeg synes, det er flawless. Du nailer den. Mm. Det der, den er... Altså... Det er en gennemgående fjende, der er. Ja, og den har været rigtig irriterende alle gange. Nej. Hvis der var nogen... Du skyder hver gang, den hopper. Nu gør du det igen! Så hop. Hop for helvede, og så skyder den. Sådan. Det er som om den ikke tager skade, eller du ikke rammer den, når du... Den her. Nå, ramte du den. Hop. Hop det for helvede. Der. Jeg synes også, det er lidt unfærdigt. Det virker som om den... Men som ingeniør, hvis man har opfundet den maskine, kan man sige, jeg har lavet en maskine, den kan hoppe. Ja, ja, det er fedt. Hvad kan den mere? Den kan pumpe... Altså, okay. Hvis vi skal være helt ærlige, så kunne de godt have sat en boxhands på den der. Det havde gjort det lidt mere spiseligt. Altså, er det sidste boss, du har mod? Det er Mr. Big. Det er første gang, du kæmper mod ham direkte. Er det Mr. Big? Hvor står der det Big henne? Jeg kan se det på ham. Kan du ikke se, han er skaldet? Og alle de der fem pixels er tydeligvis Mr. Nu Big. Er du nødt til at lige at tage dig sammen. Det der er tydeligvis Mr. Big. Det er ikke Mr. Big. Det er Mr. Big. Jeg tror, du skal skyde ekstra meget på ham, måske, når han løfter sig der. Mm, makes sense. Okay. Ja, det er det eneste tidspunkt, jeg mister. Og så stiller jeg mig lige der, hvor at, ja, så det er vigtigt. Ja, det er meget vigtigt. Du står lige midt i firing line. Selvfølgelig. Bare fordi, at det er jo ikke sjovt, hvis du ikke mister det lige også. Nej, selvfølgelig. Så er det ikke spændende. Tager du dig tilbage til Tjekkiet, eller? Nej, du har måske ikke været her, jo faktisk. Nej, så langt nåede jeg aldrig nogensinde. Aldrig nogensinde. Fair nok. Men det er også fordi, nu spiller vi jo på... Altså, nu spiller vi så vi har rigeligt med mønter. Vi behøver ikke vække din far hver gang. Vi skal have en mønter. Så skulle vi tage en lille køretur, ja. Det kunne også være hyggeligt. Eller ringe ham op hver en. Blev han lige til et fly? Jeg siger til dig, det gør han også den der... enten musikvideo, eller hvad filen det er, jeg har set. Jamen, du har sgu da ret. Nu sker der noget helt, helt andet her. Han delte simpelthen lejlighed med Dr. Evil. Finder vi så ud af her til sidst. Kommer der credits nu? High five. Og nu har vi gennemført det spil. Det synes jeg, det er okay. Det er sgu da meget sejt. Det er okay. Og ved du, jeg synes, men det er altså også nemmere, kan man sige, når det er andre markadespil. Ja, vi har jo endelig mange coins, vi bare kunne smide. Jeg tror ikke, vi... Hvis man ser nøje efter filmen, eller videoen her, så vil man nok se, at vi ikke spillede super godt, når vi kom igennem. Du klipper alle de steder, hvor vi dør. Nå. Got it. Muy importante. Ja. Men det, jeg synes, det er et godt spil. Det vil jeg sige. Jeg synes, det er... Der er god musik med i. Fordi det er jo Michael Jackson. Jeg synes, grafikken er tiltalende. Mm. Jeg kan godt lide hans powers. Ja. Jeg synes, det er fedt, og der er så mange forskellige... Det giver lidt bedre mening, at der er så mange forskellige fjender, når spillet er så god. Ja. Fordi så har der været plads til noget mere på det der kæmpe rockboard, eller hvad fanden det hedder. Men all songs written and composed by Michael Jackson? Og man kan få dem på bånd og på en CD, tapes and vinyl. Stod der også CD? Det var det første, der stod. Mm. CD. Jeg synes, det stod OK. Men, sejt. Game concept and design by Michael Jackson. Michael Jackson har lavet det her, for at vi kunne sidde og spille det den dag i dag. Se det her, mand. Jesus-symbolikken igen der. Skal vi lige skrive... kan vi nå det? Er der tal? Det ved jeg ikke. 16B? Ja, det var det, jeg tænkte. Nej, der er ikke nogen tal. Der er ikke nogen tal. Så må du skrive sæk. Starten på 16. Det kan jeg ikke nå.
Nej. Jeg kan ikke nå det. Game over, nej. Hvor er det hvor er det de har jo kun lavet den der, fordi ellers er det landet, der har stået og hugget den i mega lang tid i spilhandelsen her. Ja. Er du snart færdig? Jeg skal lige skrive mit navn. Nå, men vi ved i hvert fald, at S'et oppe i toppen står for 16 meter. Du er nødt til at lave IDS. Ja. God damn altså, rookie. Så må du gå rundt til alle dine venner nede i arkadehallen og sige, det er mig, der er S. Det er faktisk mig, der er S'et. Og så er det sådan, ja. Klart, det er dig, der er S'et.